Om lidt. Og der er som sagt, som I nok har set på vores hjemmeside, der er 1.500 kroner til vinderne i kontanter. Det er over den her bro, og så på højre hånd, og så gaden ved, gaden bagved floden her, der ligger der også en del meget hyggelige fortovsrestauranter og caféer. Det er arbejdet.